Dirch Passer var og er Danmarks måske største komiker nogensinde. Han døde tilbage i 1980, kun 54 år gammel. Nu får vi på film historien om hans til tider kaotiske og ikke altid muntre liv. Dirch Passer bliver i filmen spillet af Nikolaj Lie Kaas, der selv som lille dreng og søn af Preben Kaas sad på skødet af Dirch. Her får de så en forsmag på filmen Dirch i selskab med den store komikers datter, når hun ser filmen sammen med TV2's Ole Kolster, der jo selv er stor Dirch Passer-fan. Vi begynder hjemme i kælderen hos journalisten og en udklipsbog fra fjerne tider med store fodboldstjerner. Her er det Finn Laudrup, og her Dirch Passer i en mindre kendt rolle. Han var nemlig en habil fodboldspiller, når han ikke var filmstjerne eller stod på en scene. Hvorfor gør du det? Hvad? Det gælder om at falde folk med det samme. Rikke, der er plads til alle de mennesker på en tømmerflåde, vel? Jeg glæder mig ufattelig meget til, at jeg skal se den. Det kan jo være enten fantastisk smukt og godt. Det kan jo også blive helt forfærdeligt. Josefine Passer, datter af den store komiker, på vej til biografen i Aalborg for at se filmen om sin far. Jeg vil gerne se ham beskrevet som det følsomme menneske, han var. Den varme person, han var. Alt andet end overfladisk. Skal filmen være sjov? Nej. Selve historien og hans liv, det var ikke sjovt. Det var sjovt på scenen, men hans liv var dramatisk. Hans liv var yin og yang. Det var de store følelser, det var familien, det var ensomheden, det var alle de spekulationer, han gik rundt med, den kamp, han havde med sig selv. Folk vil grine, ja. Og folk vil grine af dig. Og det skal du være glad for. For du er en morsom mand. Det er ufattelig rørende. Og det er skræmmende at se Nikolaj. Fordi han formår at få min far så meget igennem. Da. Kjeld Petersen. Dirch Hartvig Passer. Der skulle gå 31 år, før der kom en spillefilm om Dirch Passer, der døde i 1980. Nikolaj Lie Kaas spiller Passer, manden, der ikke kunne sige nej, og derfor kunne ses som fodboldspiller og som skuespiller i næsten 100 film og i utallige teaterforestillinger. Den her, den er faktisk lidt sjov. Det er min fars gamle stol. Det er den, hvor alle vittigheder er blevet til i, og telefonsamtalerne er blevet ført, og monologerne skrevet. Så den vil jeg gerne sidde i. Jeg synes, det er en pragtfuld film. Den er ærlig, og den er rigtig, og nogle af de ting, han kæmpede med, det var jo hele tiden det der, er jeg god nok, er jeg god nok, er jeg god nok? Griner folk nu også, og kan de lide mig? Og hele det der spil, samtidig med, at han jo også gerne ville have ønsket, at han havde kunnet få lov til at arbejde med de alvorlige roller. Hvad han så ikke rigtig fik muligheden for, fordi folk elskede hans komiske talent. Er den plads taget? Nej, ikke så vidt, jeg ved. Sæt den bare. Tak. Nu er du så i vores stol, og stor respekt fra Josefine Passer til dig, Nikolaj Lie Kaas, for din version af Danmarks morsomste mand i filmen her. Mm-hmm. Jeg vil først spørge dig, i dag i BT kalder du Dirch Passer for nærmest royal. Hvorfor fik han den status? Jamen, jeg blev nærmest royal netop, fordi han var en berømthed. Jeg tror, han er den mest berømte dansker, siger man. Den mest fotograferede dansker i hvert fald. Og han har vi som danskere har en stor identitet i hvordan Dirch bliver portrætteret netop på den her film. Og så derfor var det vigtigt, at vi gjorde det på en måde, så folk følte, at vi ikke ødelagde noget, ødelagde magien eller afmystificerede ham på nogen som helst måde. Men Nikolaj, du piller jo også, skal vi sige, ved hans status som den store, folkekære, runde mand. Du fremstiller også en masse mørke sider i ham. Ja, altså det, man kan ikke komme udenom tragedien. Jeg synes, som Josefine lidt var inde på, altså det kan godt være, at al dramatik er subjektiv, men når man går ind i hans historie og studerer den, som vi og jeg og Lars Rante, som spiller Kjeld Petersen, også har gjort, så kan man ikke komme udenom den. Den ligger lige for, og den må med, når man skal fortælle den fulde historie om Dirch. Jeg ved, at du også var meget, meget betænkelig ved at sige ja til rollen. Du overvejede det længe, ikke sandt? Jeg vil sige, at jeg læste, da manuskriptet begyndte at tegne sig, så kunne jeg mærke, at nu havde jeg ikke noget valg. Nu var det ligesom den gode historie, der dikterede. Men jeg vil sige, når jeg fortalte mine kolleger, at jeg
skulle spille Dirk, så var de ikke nødvendigvis misundelige på mig. Altså, det var øretævernes holdeplads på en eller anden fasong, så man skulle vare så, hvordan man skulle gøre det her. Nikolaj, lad os lige se et klip, hvor du er i en kælder, Dirk. Er det en meget, meget berømt scene om med de to skolekammerater, den kommer her? Okay. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen. Hvad gjorde du, Nikolaj, for at transformere dig til Dirk Passer? Altså du tænker rent fysisk, der var jeg i hvert fald sprogmæssigt, måtte jeg til at tale tydeligt. Det var noget nyt for mig, det er jeg ikke så vant til. Åbne munden, når jeg talte, og derudover var det fysiske, så filmede jeg mig selv, stod i et studie og satte et kamera op og prøvede at se, om jeg kunne tilnærme mig nogle af hans gestikker osv. Så det brugte jeg meget tid på, og Kjeld, som vi så her, spillede Lars, han... Og jeg, vi gik i studiet og prøvede ligesom at finde musikken hele tiden, og det brugte vi meget, meget lang tid på. Tak skal du have for ordene nu, Nikolaj Lie Kaas. Og han er jo også gæst i Godmorgen Danmark i morgen. Filmen Dirk har premiere på torsdag. Og de er også velkommen til at klikke dem ind på vores hjemmeside, nyhederne.tv2.dk. Her har vi flere klip fra filmen Dirk, også den der med Kjeld og Dirk og skolekammeraterne.